så vil jeg godt vide, hvorfor du sidder og tegner på tallerkenerne. Det er sådan set simpelthen bare det, der skal foregå lige nu, du fortæller det. Det er fordi, jeg har fået fat i nogle særlige trylletusser. De her. Det er virkelig de tusser fra Otto at Næsehorn. Dem har jeg fået fat i. Dem har jeg skaffet. Og de tusser, det ved jeg ikke, om du kan huske, den historie, den handlede om, at man tegnede, og så blev tingene levende, det man tegnede. Ja, nu er du bare overtræk. Ja. Ja. Siger du nu? Men bare vent lige om lidt. Prøv at se, det jeg tegner, det er et næsehorn. Ja. Rødt næsehorn. Hvad var det der, du tegnede der? Det var dens hale. Og her er de to bagben. Og så kommer de to forben. Mm. Og så er det her et glad næsehorn, så den har en glad mund. Ja. Ah, okay. Og et øje. Vand ud på tegningen. Som og det gør man normalt ved at hælde vand på en tustegning, så vil man tænke, nu har du tabt sugen. Ja, og det synes jeg, du bliver ved med at sige til mig om det her projekt. Men se nu bare her. Kommer der vand ud over det hele, ikke? Mm. Og kan du fornemme kanten af tegningen nu, hvad der sker? Kan du prøve at se benene? Jo. Oh. Det begynder at blive levende. Det begynder at blive levende. Se den lover med halen, sådan. Det virker rent faktisk. Ja. Hvad der sker? Jeg vil stadigvæk sige, at det ikke er et kønt næsehorn. Men det er levende. Ja, ja, bestemt. Det er, og det er sådan lidt som om, at det er et næsehorn, som ikke har nogen muskler eller led i kroppen. Ja. Det er almindelige whiteboard-tusser. Men de er jo baseret på silikone. Stregerne på et whiteboard-tavle, når man tegner de her, det er silikone-streger. Når man hælder vand på, så vandet, det er et polært molekyle. Ja. Silikone er upolært, så derfor kan de ikke blande sig med hinanden. Så vandet opløser ikke stregen. Til gengæld så er vandet tungere end silikone, så det ligger sig ind under silikone-tegningen. Og så løfter den det op, og så ligger tegningen bare på vandoverfladen nu og skvulper rundt. Men man kunne også lave andre ting end lige næsehorn, ikke? Fordi ja, man kunne for eksempel lave en tv-pejs, hvor man tegner et lejrbål. Jeg prøver ikke mærke til, hvad du har gjort der. Du har ligesom tegnet ud til kanten. Ja, fordi hvis man har en tallerken, som burer lidt op, det gør de fleste tallerkener, så kan man tegne noget af tegningen oppe på den del af tallerkenen, der ligger over vandet. Men det vil jo så ikke komme til at skulpe, så det bliver ligesom sådan nogle ankerpunkter for ens tegning. Så hvis man for eksempel tegner brændeknuderne, sådan, så de ikke skulper, men selve flammerne nede, hvor der er vand, hvor det skulper, så bliver det sådan et rigtig fint bål. Og det hele taget tegninger af noget, der naturligt vil skulpe, er jo ret velegnet. For eksempel et akvarie. Man kan også tegne fisk, der skulper rundt. Eller sådan noget søtang eller søgræs. Eller skyer. Eller skyer, der svæver rundt. Ja, man kan måske også lave et lille spil ud af det her. Med en bånd, der skal skulpe fra den ene side til den anden. Eller hvad ved jeg? Måske kan man puste det med surrør. Det ved jeg ikke. Ja. Kasper, det der, det som der så er på tallerkenen nu, ikke? Er det så det fnuler, som man normalt vil, på en whiteboard der, som man normalt vil ligesom viske af? Ja, helt sikkert. Og så vil det jo bare sidde som sådan en lille uanselig fnuderplet på ens finger. Ja. Hele den her tegning, den kan også blive til en lille bitte fnuderplet på min finger. Prøv det synes jeg, du skal gøre, ja. Prøv at se her. Og jeg kan sådan trække den ud. Ej! Nu ligner jeg nærmest en edderkop. Whoops. Det ser vanvittigt ud. Ja, det er helt skørt. Så det her, det er sådan en lille klump silikone, og så en masse vand. Og se, hvis jeg fnuller vandet ud, ja. Så det kan jo nærmest se dryppe væk fra mine fingre. Så hele det magiske næsehorn, det ligger nu der. Ja, okay, det er meget vildt. Og, ja. Og nu vil jeg godt have, at du folder det ud igen. Det er desværre en irreversibel proces. Ja, okay, fair nok. Ja. Så altså, det var ikke magi? Nej, det var naturvidenskab.